dog det er heldigt til info hver dag ud efter mig. Dag, det er Handy Travel Info. Hvad kan vi hjælpe dig med? Ja, hej, det er Simon Jørgensen. Jeg kunne godt tænke mig at komme en tur ud og rejse til Sydspanien med min familie, hvor min kone sidder i elkørestol. Er det noget, I eventuelt kunne hjælpe mig med at planlægge? Det kan vi godt, ja. Det lyder bare godt. Altså, jeg havde tænkt mig sådan omkring 8 dage, omkring sådan midt i marts i år. Og det er vores to børn på 8 og 11 år, og så 2 voksne, hvor som sagt min kone sidder i elkørestolen. Og vi vil gerne flyve derned. Ja. Hvorfor løftes sådan? Ja, okay. Har hun brug for loftlift eller noget lignende? Ja, hun har brug for en loftlift, og desuden kunne vi meget godt tænke os, at der var en lift ned i swimmingpoolen også, fordi hun nyder meget at komme i swimmingpoolen. Ja, det er også. Ja, det gør jeg også. Ja, men det gør jeg også. Hvis du går ind på vores databus, så har vi et tema, som du udfylder med, hvad I har brug for. Hvis du går ind på vores hjemmeside, så har vi et skema derinde, som du kan udfylde med alle informationerne, som vi har brug for. Okay, det vil jeg gerne. Det skal jeg nok gøre. Hvor meget koster det? Koster det noget at få jer til at hjælpe med at planlægge den her tur? Ja, det koster 250 med det hele. Ja, det koster 250 med det hele. Okay, jamen, det vil jeg godt give. Men så går jeg ind på jeres hjemmeside, handytravelinfo.dk, og udfylder alle detaljerne, og vender I så tilbage til mig, eller hvordan fungerer det? Ja, når vi modtager, hvad du udfylder, så går vi sammen med at udløse, og hvis du husker at skrive os din e-mail og din nummer, så får I en mail i brevet af os med post. Ja, når vi modtager det skema, som du har udfyldt, så går vi i gang med at undersøge, og så skal du bare huske at udfylde dit nummer og e-mail, og så modtager du enten en mail eller et brev fra os med det hele. Det lyder rigtig godt. Hvornår kan jeg forvente at høre tilbage fra jer så? For 2 uger. Inden for 2 uger. Okay. Jamen, så vil jeg gøre det med det samme, og tak foreløbig. Hej hej. Hej.